Hej, det er Victor Kilskov Petersen her. Jeg har lavet et forsøg om tilvækst i gipsenergi og opløselighed, hvilket jeg har lavet sammen med min makker Christian Overholm Møller. Formålet med forsøget det var at udregne ændringen i gipsenergi for en bestemt reaktion, for derefter at se, om hvorvidt det stemmer overens med, at der spontant blev dannet et bundfald, eller ej ved sammenblandingen af to opløste salte. Først er der lidt teori. Det første, der står, hvad er termodynamik? Hvad kan man sige, at termodynamik det er et udtryk for, hvorvidt en kemisk reaktion kan forløbe spontant ved normalt tryk, der normalt er givet ved 1 atmosfæres tryk, og normal temperatur. Begrebet siger ikke noget om, hvor hurtigt reaktionen forløber. Og i forbindelse med termodynamik, der er der nogle begreber, der er centrale at se på, nemlig entalpi og entropi. For nu at starte med at forklare udtrykket entalpi, så kan det siges, at det er den varme, som skal tilføres en reaktion for, at alle de indgående reaktanter de bliver omdannet til produkter. Og størrelsen den bliver normalt angivet med et H, hvilket jeg dog ikke har taget med her, men som kommer senere under nogle udregninger. Når man snakker om entropi, så siger man som oftest, at det er det, man betegner graden af uorden i et molekyle eller en reaktion. Og størrelsen bliver ofte angivet med et S. Størrelsen siger altså ikke så meget om selve energien, men om det, man kalder for uordensgraden. For at give et eksempel, for at illustrere det, så kan man sige, at gasser de har en højere entropi end i forhold til stoffer på fast form. Og det kan man forklare ved, at der i et molekyl på gasform er en større mulighed for indbyrdes bevægelse, for nu at sige det sådan. Så skal jeg også sige noget om det begreb, der hedder gipsenergi, som er rimelig vigtigt i den her, i og med at det for eksempel indgår i selve forsøgstitlen. Den har fået sit navn efter den amerikanske fysiker, kemiker og matematiker Josiah Willard Gibbs, der omtales som en af grundlæggerne af termodynamikken. Det er på dette baggrund det, man kalder for gipsenergiens foretegn, muligt, at man kan bedømme, hvorvidt en reaktion forløber spontant ved konstant temperatur og tryk. Det er kun, når det, man kalder for delta G, altså ændringen i gipsenergi, er negativ, at en funktion kan forløbe spontant. Det vil altså sige, når delta G er mindre end 0. Det er også den hypotese, som skal afprøves ved de kommende fældingsreaktioner, som selve forsøget går ud på. I termodynamikken, der snakker man også om de to hovedsætninger. Termodynamikkens første hovedsætning siger, et systems indre energi er lig med tilført varme plus det udførte arbejde. Altså den siger, ja, at lukket systems tilvækst energi er lig med summen af tilført varme og tilført arbejde. Og netop tilførelsen af varme og arbejde er de to måder, hvorpå energi kan overføres, når man snakker i termodynamik sammenhængen. Den anden hovedsætning, som står nedenunder, kan vi musen af, her, den siger, at altså en måde at formulere sætningen på, det kan være ved at sige, at en spontan ændring vokser den samlede entropi af et system og dets omgivelser. Hvilket entropien den er større end 0. De to hovedsætninger, der blev formuleret, er formuleret af den tyske fysiker Rudolf Clausius, som levede fra 1822 til 1888. Han arbejdede faktisk i mere end 15 år på at formulere de her to hovedsætninger inden for termodynamikken. Til forsøget blev der her, ser vi dette apparatur her, der blev brugt. Der blev brugt en brøndplade, hvor at vi kunne komme vores opløsninger i for sammenblande dem og se, der blev et bundfald. Opløsningen blev først lavet i et bæreglas, og den blev lavet ved at gennemgå senere under fremgangsmetoden. Kunne måske være relevant under teoriafsnittet, kommer det nu ikke. På 100 ml, hvis man kigger godt efter, kan man se, at det er faktisk over 500 ml, men altså, det var et glas på 100 ml. Det er det bare en illustreret, sådan en bæreglas ser ud. Og så brugte vi engangsplastikpipetter til at tage 1 ml
af hver opløsning og blande dem sammen i brøndpladen. Af kemikalier blev der brugt 0,2 molær natriumkarbonat og 0,2 molær zinkchlorid. Og RS-sætningerne, som man blandt andet kan finde på www.kiros.dk, de siger ingenting om de her stoffer, hvilket man højst sandsynligt kunne mistænke for at have noget at gøre med, at det er en utrolig lav koncentration, som vi har med at gøre. Altså det er under 1 molær. Så der er ingen reel farerisiko ved dem. Og det er også derfor ved bortskaffelsen, der skal man ikke tage nogen sådan synderlige forholdsregler, grundet de her meget lave koncentrationer. Selve fremgangsmåden kommer nu. Som en del af alt forarbejdet til det her, der blev der først opsat en reaktionsligning for den reaktion, som Christian og vi nu har valgt. Det var netop mellem zink-2-ionerne og karbonationerne. Og ja, som man kan se øverst her, selve reaktionsskemaet for reaktionen. Nu låser det igen. Så ser den sådan her ud. De går sammen og danner noget zinkkarbonat. Og herefter der blev gipsenergien for den her reaktion så udregnet via formlen, som man kan se nedenunder. Og den tog udgangspunkt ved, at temperaturen i lokalet var cirka stuetemperatur til 25 grader Celsius. Som man kan se, så det er 298 grader Kelvin. Står her. Og energien fra reaktionen så derfor udregnes ved den formel, der siger ændring i standard gipsenergi er lig med standard gipsenergien for reaktanterne minus standard gipsenergien for produkterne. Men først, før vi kan gøre det, der vil gipsenergien udregnet for hver af de opløste ioner. Og så er der en bestemt formel brugt, som man kan se her, som siger, at gipsenergien for en vilkårlig opløst ion, angivet med A'et, A+ her, er lig med standard gipsenergien for den givne ion, plus gaskonstanten, som er givet ved cirka 8,31 joule per mol gange Kelvin, gange temperaturen, som i det her 298 grader Kelvin, gange den aktuelle koncentration af den opløste ion. Så derfor, der blev der først udregnet gipsenergien for zink-2-ionerne. Og så starter jeg med at finde gipsenergien for ionen, hvilket jeg kan finde i den blå databog, til værende minus 147,16. Det står så i kilojoule, så jeg vil lave det om til joule per mol, eller til joule, så det passer sammen med andre enheder, og gange derfor minus 10/3, plus med gaskonstanten, 8,31 joule per mol gange Kelvin, gange 298 Kelvin, gange en logaritme til 0,1 molær. 0,1 molær får vi fra forsøgsvejledningen, som siger, at alle de opløste salte var på 0,1 molær, og vi får altså minus 5.702,22 joule per mol. Ligeledes sker det for karbonationen. Jeg finder værdien, gipsenergiværdien for ionen i databogen, minus 527,8 gange de 10 minus 30 for at få det i joule, plus gaskonstanten, 8,31 joule per mol gange Kelvin, gange temperaturen, gange den aktuelle logaritme til den aktuelle koncentration, og får noget meget mindre det vi fik heroppe, minus 5.702,6 joule per mol. Gipsenergien for produktet, til det benytter sig en lille smule anden formel, så gipsenergien er lige med entalpien minus temperaturen gange entropien. Og det samlede entalpi for den her findes ligeledes i databogen. Altså minus 812,78 gange 10 minus 3 joule per mol, minus temperaturen, som stadig er 298 Kelvin, gange entropien, som findes i databogen også, 82,4 joule per mol gange Kelvin, og får altså minus 24.556 joule per mol. Og når man har det, så kan man altså udregne gipsenergien for fældningsreaktionen, i og med det var jo produktet minus reaktanterne. Og når vi sætter de værdier ind, som vi tidligere har fået, så bliver det de minus 24.556 joule per mol, minus, parentes start,
de minus 5.702,22 joule per mol fra zinkionerne, minus de 5.702,6 joule per mol fra karbonationerne, og det giver altså minus 24.556,4 joule per mol. Når vi nu har den her negative energi, som jeg tidligere før har nævnt, så må vi gå ud fra at der dannes et bundfald. Men det er jo kun forarbejdet der. Nu skal vi så lave selv vores opløsninger. De laves ud fra de almindelige mængdeberegninger. Først udregner jeg selv stofmængden, men jeg gør, hvad jeg laver på den her formel her. Jeg ved, at det skal være 2 molær gange 10 gange 10 minus 3 liter, det er vores volumen, får så 0,02 mol. Nu kan massen så udregnes via den her formel her. Man bytter om, finder ud af, hvor meget vi skal afveje. Først er karbonat. Der har vi 0,02 mol, som er udregnet heroppe, gange 105,99 gram per mol, som er en molar masse, som vi ikke har slået op, vi har ikke fundet via det periodiske system, men har stået på selve hvad skal man sige, beholderen, hvorfra vi fik vores stof. Og vi får altså en masse på 2,1198 gram, som vi skal afveje. Det bliver nok noget, der minder om 2,112 måske. Ligeledes gør vi for zinkklode, altså zinkionerne, får ligeledes 0,02 mol, ganget med en molar masse, som ligeledes står på beholderen, 136,3 gram per mol, skulle der så have stået bagefter her, og får 2,726 gram, der skal afvejes. Og jeg skal lige sige, for at gå lidt tilbage, det blandes så i vores volumen, som er målt op til 10 ml, og der kan så udtages 1 ml. Og det gør der så, at hver af de her sådan, opløsninger, som blandes i en af de her brønde, og vi kan se her, det er et billede fra forsøget, som jeg har taget med min telefon, at der danser et klart hvidligt bundfald her. Og så kan vi så kigge på eventuelle fejlkilder, der kan have været forsøget. Først kan man sige, at der kan måske være nogle måleusikkerheder med, at det kan være svært at afmåle så præcist antal gram. Det kan måske have været noget med ophældning af vand til at lave opløsningerne. Man kan forestille sig, at jeg tror ikke, det er noget, der er gået galt, men det kunne der have været, hvis man skal kigge på det. Så er der en temperaturusikkerhed. Man kan sige, at det er måske ikke lige der, hvor temperaturen blev målt, vi har stået. Så den kan måske have varieret. Jeg tror igen ikke, det drejer sig om særlig meget. Og man kan måske ønske sig et referenceforsøg, og have flere at sammenligne med i hvert fald. Hvilket der dog ikke var. Men ikke desto mindre kan man sige som en konklusion, at der er tale om en spontan reaktion grundet den negative gipsenergi, hvilket også var det, som at vi ville efterprøve. Vi fik altså udregnet en ændring i gipsenergien til værende minus 24.556 for reaktionen. Og på baggrund af det, så gik vi ud fra, at det var dannet bundfald, hvilket vi kunne se, at det også gjorde. Hvilket altså, man kan se, at når gipsenergien er negativ, så vil en reaktion forløbe spontant, hvilket vi så her ved, at der kom et bundfald.